Ole Frøsnauer af Ole Lund Kirkegaard. Kapitel 1. Bøllerne. Det er nok ikke altid rart at være lille. Selvfølgelig er det sommetider sket. Mægtigt sket endda. Det er sket om sommeren, når man kan gå rundt med bare tæer, lige til det bliver mørkt og græsset bliver vådt. Det er sket, når man har bygget en god hule i et træ og kan sidde derinde i øsende regnvejr. Det er også sket, når bærens fire grise løber ud af svinestien og beser rundt i haverne, mens konerne skriger og løfter op i kjolerne. Men det er nu forresten skægger, når man selv har lukket grisene ud. Og så er det skægt om vinteren, når man kan kure ned af kirkebakken i et gammelt vaskefad og ende helt ned i slagterens kålhave. For slagterens kone bliver nemlig helt tosset, når der er nogen, der kurer ind i hendes have. Samtidig kan man få hende til at løbe efter sig med et kosteskaft, hvis man har været fræk nok. Men det skæggeste af det hele er noget alligevel, når man har trillet kastanjer ud på gulvet i danseskolen, og danselæreren skvatter rundt i dem og hyler, at aldrig har en kendt mage til uopdragende unger. Ja, samtidig er det skægt at være lille. Men til andre tider er det altså ikke særlig rart. Og det er fordi vores by, den er fuld af bøller og andre store, dumme fyre, som ikke kan lade ordentlige folk som mig og Jakob og et par andre flinke drenge gå i fred. Når man ser på vores by på et billede eller et fotografi, så ser den ganske pæn ud. Og det er den jo sådan set også. Der er der i hvert fald både blomster og høns og gadelygter og nykalkede huse. Men der er bare lige det ved det, at man ikke kan se alle bøllerne på de der billeder. Bøllerne i vores by gemmer sig nemlig altid bag husene og træerne og plankeværkerne, når der er nogen, der skal til at fotografere byen og det nye fortorv. I købmandens butik nede på hjørnet er der en masse af den slags billeder fra vores by. Og nogle af billederne er ovenikøbet i farver. Men bøllerne er aldrig med på nogle af billederne. De har nemlig altid gemt sig bag et eller andet, for de er smadret bange for, at der er nogen, der skal se dem. Kapitel 2. Ole Frøsnauer. Den værste bølle, vi har, hedder Ole. Ole Frøsnauer er der nogen, der kalder ham. Det er fordi, han engang har spist en levende frø, siger de. Men det er nu nok løgn, for der er ingen mennesker, der tager æden frø, når den er levende. Ikke en hel en i hvert fald. Ola er tynd og lang og hvid i hovedet. Måske er det, fordi han har ædt den der frø. Men der er nogen af dem, der kender ham, som siger, at han er så hvid i hovedet, fordi han ryger cigaretter. Og det skal simpelthen nok være rigtigt, for han går altid og pulser røg op i luften, når man møder ham. Men det værste ved ham er ikke hans tynde hvide hoved. Nej. Det værste ved ham er hans små gule øjne og hans lange tynde fingre. Med de fingre går han og rykker hårtotter af vores hoveder. Han rykker os også i ørerne og prikker os i øjnene, og engang slog han en af Jakobs fortænder ud. Men det gjorde nu ikke så meget, for tanden sad løst alligevel, og Jakob har fået en ny og større tand nu, som er meget flottere. Der er ingen af de små drenge i vores by, der tager komme i nærheden af Orla. Heller ikke mig og Jakob og Tune og de andre i anden klasse. Vi er alle sammen smadrede for ham, Orla Frøsnauer. I begyndelsen kendte Orla Frøsnauer mig heldigvis ikke særlig godt. Han havde kun rykket lidt hår af mig 2 gange. Men en dag mødte jeg ham alligevel. Sådan rigtig for alvor altså. Jeg sad om bag smedens værksted og plukkede mælkebøtter til mine kaniner. Og jeg opdagede ham først, da han stod lige bag ved mig og sagde, "Hvad er du for en dækket lort?" Jeg hoppede mindst 3 meter op i luften af forskrækkelse, og mens jeg stod der og hoppede lidt op og ned, tænkte jeg på, hvordan jeg kunne stikke af. Hvis han får fat i mig, rykker han alt håret af mig, tænkte jeg, for jeg kunne lige med det samme høre, at det var Orla. Og måske rykker han også ørerne af og slår tænderne ud af munden på mig. Det var, hvad jeg tænkte, mens jeg hoppede op og ned som en kænguru. Jeg kunne høre, hvordan han grinede bag mig, og det var næsten, som om jeg kunne mærke, hvordan han begyndte at rykke mit ene øre af. Jeg var nær ved at tabe min bukser af skræk. Men så var det, at jeg fik øje på et lille hul i hækken. Hullet førte ind til smedens have, og smeden var stor og sort og farlig. Men jeg ville alligevel hellere have klø af smeden, end jeg ville have alt mit hår og mine ører rykket af. Så jeg røg ind gennem hullet som en mus. Ha, tænkte jeg. Nu kan du stå derude og grine lige så meget, du har lyst til dit lange hylster. Mere nåede jeg ikke at tænke, for i det samme tog en stor sort hånd fat i min trøje.
Hvad laver sådan et lille skarn i min have? Sagde en stemme. Da jeg kiggede op, så jeg højt, højt oppe smedens sorte, skæggede fjes. Hvor er det farligt at være lille? Smeden rystede mig frem og tilbage, og ude på vejen kunne jeg høre Orla grine, da han stak af. Jeg kunne høre, hvordan han benede afsted af grusvejen. Brummede smeden. Ved du, hvad jeg gør ved æbletyve som dig? Kværks, sagde jeg, for min bluse strammede mig i halsen, så jeg ikke kunne sige noget fornuftigt. Kværk, kværk. Ved du, hvad jeg gør ved dem? Brummede smeden og svingede mig frem og tilbage mellem brændællerne. Jeg tæver dem! Uha, tænkte jeg, for smedens hænder er lige så store og hårde som brædder. Gulvbrædder altså. Sådan nogle hænder kunne sikkert give nogle gevaldig nogen på skallen, og hvis jeg ikke havde haft seler i mine bukser, havde jeg ganske bestemt tabt dem af skræk. Men, sagde smeden og brummede, næsten ligesom en bjørn. Jeg har aldrig set så små æbletyve som dig, så jeg vil ikke tæve dig denne gang. Pøh, tænkte jeg, for jeg får nok lov at løbe igen så. I stedet sagde smeden. I stedet for klø, kan du få lov til at grave orm til min høns i en times tid. Kvark, sagde jeg og sprallede med benene. Kvark, kvark. Men det hjalp ikke det fjerneste. Jeg røg lige på hovedet ind i hønsegården, og da smeden havde haspet lågen, så jeg ikke kunne stikke af, sagde han. Spaden står ved gavlen af hønsehuset. Grav nu et par hundrede orm til mine høns. Om en time kommer jeg og kigger på, hvad du har lavet. Og så traskede han væk med nogle gevaldige skridt, der var mindst lige så lange som et jernbanetog. Det er en mægtig stor smed, vi har i vores by. Kapitel 3. Skatten. Jeg fandt spaden henne ved hønsehuset, og så begyndte jeg at grave. Hønsene stod tæt omkring mig, mens de gakkede og gokkede munden på hinanden. Gok, gok, skreg de, mens de skubbede og masede for at få fat på de orm, jeg gravede frem. Gok, gok, gok. Det var en frygtelig larm i smedens hønsegård den eftermiddag. Mens jeg stod der i solskinnet og gravede orm, fik jeg øje på Orla, der kom luskende ude på vejen. Han røg på en cigaret og så mægtig ondskabsfuld ud. Øv, tænkte jeg, og så på hans ondskabsfulde fjes. Bare jeg var så stor, så ville jeg give ham nogle ordentlige nogen på frakken. Jeg stod og tænkte på, hvad jeg ville have gjort, hvis jeg havde været noget større. Det er uretfærdigt, at der er nogen, der skal være større end andre. Orla kom nærmere. Først tænkte jeg på at smide en skovfuld jord ud i hovedet på ham. Bare en lille en selvfølgelig, men så fik jeg en idé, der var meget bedre. En fantastisk god idé. Jeg gav mig til at grave lige ned i jorden. Ligesom når man graver et hul. Jeg gravede og gravede, så jorden stod om ørerne på mig. Sagde Orla og kom hen til hønsenettet. Du er nok kommet på arbejde, Bælsblejs. Jeg sagde ikke noget. Jeg lød bare, som om jeg ikke havde hørt ham, og gravede videre, som om jeg var splittergal. Sagde han. Jeg gravede, så spaden var ved at knække. Sagde han, men han grinede ikke rigtigt nu. Jeg gravede bare videre, og til sidst grinede han slet ikke, men stod bare kloget. Lidt efter sagde han, hør, bitte pjok, hvad har du i grund så travlt med? Jeg holdt op med at grave og så hen på ham. Shh, viskede jeg, vær stille, det er nemlig en hemmelighed. Jeg må ikke sige noget om det. Nå, sagde han, og var lige ved at vælte hønsenettet af nysgerrighed. Hvem siger det? Smeden, sagde jeg. Han sagde, at jeg ikke måtte fortælle det til nogen. Orla gloede med åben mund, så man kunne se ham langt ned i halsen. Kære fortæl mig, sagde han. Ellers tæver jeg, når du kommer ud. Jeg så ud, som om jeg var mægtig forskrækket. Du må ikke sige det til andre, viskede jeg. Smeden blev rasende, hvis han får det at vide. Nej, nej, sagde Orla. Fortæl det nu, mand. Jeg graver en skat op, sagde jeg med viskende stemme. En, som smeden har gemt i jorden. Den, der graver den op for ham, får halvdelen af skatten. Nøj, hvor jeg løg. Men Orla troede på det, for han blev helt grøn i hovedet med sundelse, og øjnene var lige ved at trille ud af hans grimme hoved. Hold da ferie, sagde Orla. Er en stor skat? En kæmpe stor en, sagde jeg. Med guld og ædelstil og alt den slags. Lad mig grave den op, sagde Orla, og smiskede venligt.
Du er forresten også alt for lille til. Det er synd, sådan en lille fyr som dig skal have alt det besvær. Jeg kan gøre det meget hurtigere. Det tør jeg ikke, viskede jeg, og så mægtig bange ud. Du får en krone, hvis du lader mig få lov til at grave, sagde Orla, og tog en snavset en krone op af lommen. Jeg stod lidt og kiggede på en krone. Nå ja, sagde jeg. Så kan du godt få lov. Det er fint, sagde Orla, og for hen og åbnede lågen til hønsegården. Kom så med den spade. Orla rev spaden ud af hænderne på mig og begyndte at grave. Han glemte helt at give mig en krone. Men det gjorde nu ikke så meget. Jeg havde travlt nok med at komme ud af hønsegården og få krogen sat på. Så løb jeg ud af haven og klatrede op i et træ et stykke borte, for jeg ville gerne se, hvad der skete, når smeden kom. Øj, mand, hvor blev han gal, da han så det hul, Orla havde gravet. Jeg kunne ikke rigtig se, hvad der skete, men jeg kunne høre en hel masse. Hvad? Skreg smeden. Hvad verden er det, du laver, knægt? Jeg graver, sagde Orla ned fra bunden af det hul, han havde gravet. Ja, det tør antydes, råbte smeden. Hvad er meningen med at ødelægge min hønsegård? Ham lille dreng sagde, at jeg skulle hjælpe dem med at grave skatten op, sagde Orla. Han var også alt for bitte. Ja, han var bitte, råbte smeden. Men det er du ikke. Du har lige netop den størrelse, jeg holder allermest af at give en varm ende fuld. Og så lød der nogle ordentlige klask og nogle gevaldige hyl ind fra smedens have. Det lød næsten som om, man trækker en gris i halen. Lidt efter kom Orla benene ud af haven. Han var helt rød i hovedet og holdt sig på bagdelen. Han kan lige vente sig, væsede han. Han kan lige vente sig, den lille lort. Det var mig, han mente. Øj, mand, det er farligt at være lille. Men Orla så mig heldigvis ikke. Ikke den dag i hvert fald. Kapitel 4. Smedens øl. Nogle dage efter det med Orla og smeden, sad jeg fredeligt og roligt i et af blommetræerne i smedens baghave. Solen skinnede, og nede i sandet baskede gråsporene rundt. Det var sådan en dejlig varm og stille dag, hvor man ikke tænker på noget særligt. Ikke engang på skurke som Orla og de der store fyre. Men så havde jeg nær fået en blomme i den forkerte hals, for hvem tror I, der kommer vapne med en cigaret i munden? Orla selvfølgelig. Og han så mindst lige så ondskabsfuld ud, som han altid havde gjort. Jeg sad musestille og prøvede at ligne en fugl. Jeg turde næsten ikke trække vejret, så ret var jeg. Jeg kiggede mig også forsigtigt omkring for at se, om der var nogen i nærheden, der kunne hjælpe mig, hvis Orla skulle blive tosset. Men jeg kunne kun se smeden, der sad i sit havehus og drak øl. Og ham skulle jeg ikke nyde noget af at råbe efter. Smeden var sikkert lige så farlig som Orla efter det med hønsegården. Orla kom nærmere. En gang imellem tog han cigaretten ud af munden og fløjtede lidt. Han havde ikke særlig travlt. Han gik og daskede og sparkede til småsten på vejen, mens han gloede ind i haverne og op i alle træerne. Op i træerne, ja. Han så næsten ud, som om han var ude efter blommer. Det var han også, for da han kom til det træ, hvor jeg sad og bævrede, standsede han og kiggede op i luften. Aha, sagde han og kneb sine grimme gule øjne sammen. Hvad er det for en lille lort, der sidder deroppe? Tak, spids, tænkte jeg, og var nærdrættet ned i knolden på ham. Hvis han klatrer i træer, kommer jeg hjem uden ører i dag. Nå, sagde Orla og slukkede sin cigaret. Nu har jeg dig endelig. Og nu skal du saksus mig for hovedet knadret. Ach, tænkte jeg. Det bliver værre og værre. Jeg blev helt kold under blusen, da han begyndte at klatre op efter mig. Orla var smadret god til at klatre. Mindst lige så god som mig. Men blommetræet var højt og tyndt, så jeg klatrede bare længere op i træet. Træet begyndte at sveje fra side til side, og jo højere jeg kom op, jo mere svingede og svejede det. Sæd der roligt, væsede Orla. Du er ikke at klatre, når du rokker sådan der rundt deroppe. Til sidst kunne jeg ikke komme højere op. Træet begyndte at hælde ud over vejen. Det knagede også lidt i grenene. Jeg skal nok få fat i dig nu, kvækkede Orla. Han grinede ondskabsfuldt. Du kan nemlig ikke klatre højere op nu, for så brækker grenene, og så blatter du ned og brækker halsen bitte skid. Men så skete der noget, som jeg aldrig havde prøvet før. Da Orla var ved at nå op i top og næsten kunne røre ved min ene fod,
Både træet sig så langt ud over vejen, og Orla og mig kom til at hænge med hovederne nedad. Nøj, hvor træet knagede og bragede. Hjælp, skreg Orla. Slip dog, mand, ellers brækker træet bare, og så falder jeg ned og slår mig. Slip for pokker. Og det gjorde jeg så. For der var ikke ret langt ned til jorden. Jeg landede i det bløde, gule sand i vejkanten og kiggede op efter Orla. Da jeg havde sluppet grenene, svirpede træet op i luften igen med et ordentligt svirp. Tju, sagde det, og Orla røg med. Der var sådan en fart på træet, at Orla ikke kunne holde fast. Han fortsatte gennem luften som en kanonkugle og røg lige ind over hækken og landede oven i smedens øl. Hvad? Skreg smeden. Er du nu der igen? Nej, nej, hyggede Orla. Jo, men sanden er du så, råbte smeden. Og denne gang vælger du oven i købet min øl. Øj, mand, sikke nogen hyl og klas, der kom derindefra. Men hvad smeden ellers sagde, hørte jeg ikke rigtigt, for jeg havde mægtig travlt med at komme et sted hen, hvor Orla ikke kunne finde mig. Kapitel 5. Orla Frøsnapper møder en fremmed mand. Dagen efter var det regnvejr, og hele formiddagen gik Jakob og mig rundt med bare tæer og trådte i vandpytterne og fik dejlige blødt blæver mellem tæerne. Men allerbedst som vi gik og soppede rundt i mudderet og havde det dejligt, hvem tror I så, vi fik øje på? Orla selvfølgelig. Og den dag gik han ikke bare rundt og sparkede til småsten og fløjtede. Nej, han luskede ganske tydeligt rundt og ledte efter nogen. Du, Jakob, viskede jeg. Jeg tror godt, jeg ved, hvem han leder efter. Ha, sagde Jakob og hoppede ned i en stor mudret vandpyt med samlede ben. Han leder vel efter en eller anden, som ville forære ham en hel kasse fuld af cigaretter. Nej, sagde jeg. Han leder efter mig, for han rasende og gal i hovedet. Sagde Jakob. Så må vi hellere løbe hjem til mig. Og så gav vi os til at løbe. Men Orla fik øje på os. Han smed en cigaret og benede efter os. Nøj, mand, hvor var vi rædde. Vi pilede afsted som kaniner, så vand og plæver sprøjtede til alle sider. Da vi drejede om hjørnet bag købmandens udhus, var vi nær faldet over slagterens lille hund. Den stod midt på vejen og var lige så tyk og fed som en rullepølse. Da den fik øje på os, blev den så forskrækket, at den gav et lille hop og trillede omkuld. Hov, sagde Jakob og stansede. Vi bliver nødt til at rejse den op. Den er alt for tyk til selv at komme op og stå. Ja, sagde jeg. Det er synd for sådan en tyk lille hund, hvis den skal ligge her i regnvejret hele dagen. Vi rejste hunden op, men netop som vi havde fået den på benene, kom Orla drønende omkring i hjørnet. Nå, skreg han. Nu har jeg jer endelig. Uha, råbte vi i munden på hinanden, og så løb vi igen. Men ligesom vi havde fået fart på, hørte vi et mægtigt plask bag ved os. Vi kiggede os tilbage. Orla lå lige så grim og lang som han var, med næsen nede i en vandpyt, og ved siden af ham lå slagterens hund med alle fire små, strikkende ben lige op i luften. Se, råbte jeg. Han faldt over hunden. Hurra, råbte Jakob. Det var godt, vi fik rejst den op. Nu kan Orla ikke nå at fange os. Vi løb forbi fru Olsens baghave. Fru Olsen stod ved hækken med en paraply i hånden og glædede sig over, at alle hendes blomster fik en masse regn den dag. Vi plaskede forbi hende som ud og sprøjtede helt ind over hækken. Her, råbte fru Olsen vredt. Sikke noget griseri! Hun rev havelågen op og løb ud på vejen, mens hun svingede med paraplyen. Men hun var så gal, at hun slet ikke lagde mærke til Orla, og Orla havde så travlt, at han slet ikke lagde mærke til fru Olsen. Jam, sagde det. Og så lå Orla og fru Olsen og trillede rundt i vandpytterne. Orla var løbet lige ind i maven på hende. Jakob og mig skjulte os i buskene i Jakobs have, og der sad vi så og hikkede af grin, mens vi hørte på, hvordan fru Olsen skældte Orla Frøsnapper ud. Jo, samtidig er det nu mægtigt sket at være lille. Orla blev ved med at luske rundt ude på stien hele formiddagen, og selvom han var fuld af mudder i hovedet, kunne vi tydeligt se, hvor rasende han var. Ha, sagde Jakob. Vi bliver bare her i haven resten af dagen, for her tør han ikke komme ind. Og så satte vi os godt til rette mellem ribsbuskene og spiste ribs og glædede os over, at Orla ikke kunne få fat på os. Vi sad og glædede os, ja. Lige indtil Jakobs mor pludselig åbnede sit køkkenvindue og råbte. Hør, I to små driver der. Løb ned til købmanden og hent 2 kilo brun sæbe. Jamen, sagde Jakob. Ja, vi har ikke tid.
Hvad? Råbte hans mor. I laver jo ikke dagens gerning. Afsted med jer, og det er en fart. Jamen, sagde jeg. Der går et vildt næsehorn ud på stien. Sikke noget sludder, råbte Jakobs mor. Afsted med jer. Og så smækkede hun vinduet i med et ordentligt brag. Jakob og mig så på hinanden. Au, viskede Jakob. Han er derude nu. Ja, viskede jeg. Hvad gør vi? Vi begyndte at ryste ved tanken om, at vi skulle ud af haven. Orla stod bag et træ på den anden side af stien og holdt øje med os. Vi blev kolde på maverne og skræk. Men så begyndte Jakob at fnise. Jeg har en idé, viskede han, og så mægtig fornøjet ud. Hvad for en idé, spurgte jeg. Viskede Jakob. Vi klæder os bare ud som en mand. Som en mand, spurgte jeg. Hvordan gør vi det? Det er da let nok, sagde Jakob. Du kravler op på mine skulder, og så tager vi bedstefars frakke på, og det skæg, som vi brugte til fastelavn. Og så går vi ud i byen og ligner en gammel mand. Nøj, sagde jeg. Du er god til at få idéer, Jakob. Nemlig, sagde Jakob og grinede. Kom! 10 minutter senere gik vi ud gennem havelågen. Jakob havde taget sin fars gamle bukser og sko på, og jeg havde et stort sort skæg og en høj hat på hovedet. Vi havde knappet den lange sorte frakke omkring os, så man ikke kunne se Jakobs hoved og mine ben. Og lad væk, viskede jeg. Skynd dig at gå. Ja tak, stønnede Jakob. Det kan du sagtens sige. Du er lige så tung som en elefant. Jeg kan ingenting se. Så kig ud mellem knapperne, viskede jeg. Vi gik ned ad stien. Hold, viskede jeg. Brugelsen står dernede. Ha, brummede Jakob inde fra frakken. Skidt med det. Hun kan ikke kende os. Ja, det håber jeg heller ikke, viskede jeg. Det lød til, at Jakob havde ret, for da jeg gik forbi fru Olsens have, så hun på mig, smilede og sagde, goddag, sikke et regnvejr, vi har i dag. Goddag, sagde jeg med en dyb stemme. Sikke et dejligt solskinsvejr, vi har. Fru Olsen havde nær tabt paraplyen. Hun sagde ikke mere til os, men hun blev ved med at glo efter os med åben mund. Ha, viskede jeg. Hun kunne ikke kende os. Den næste, vi mødte, var Lille Bent. Han kom hoppende gennem vandpytterne med et franskbrød under armen, og lagde slet ikke mærke til os, før han var lige ud for Jakobs sko. Prøv lige, om han heller ikke kan kende os, viskede Jakob ned fra frakken. Goddag, Lille Bent, sagde jeg med den dybeste stemme, jeg kunne lave. Hvad bestiller du her? Lille Bent gav et mægtigt hop af forskrækkelse, da jeg talte til ham. Han tabte sit franskgrød og begyndte at hyle i vildens sky. Jamen, Lille Bent, råbte Jakob ind fra vores mave. Kan du ikke kende os? Lille Bent blev endnu mere bange, da vores mave begyndte at tale. Han for ned ad vejen, mens han skreg som en indianer. Han kunne heller ikke kende os, sagde jeg. Der er ingen i hele byen, der kan kende os. Vi kan rigtig gå rundt og lave skæg med. Mere fik jeg ikke sagt, for i det samme drejede Orla frøsnapper om købmandens hjørne. Han havde vældig travlt, og over den ene skulder havde han et langt ræb. Hjælp, viskede jeg. Der kommer Orla. Løb dog, mand. Ja, det kan du sagtens sige, viskede Jakob nede i frakken. Men du er alt for tung. Prøv at gøre ham bange. Jeg sank en stor spytklat af bare skræk. For sæt nu, Orla kunne kende mig. Goddag, sagde jeg med min dybe stemme. Hvad løber du rundt efter, knægt? Orla var nær faldet over sin egen ben, og han skyndte sig gennem rebet om bag ryggen. Sagde han. Ikke noget særligt. Nå, sagde jeg og rynkede øjenbrynene, ligesom en rigtig voksen og gal mand. Du løber vel ikke rundt efter de små drenge, hva? Næ, sagde Orla og gik nervøst et skridt baglæns. Næ, jeg leder efter min hund. Jeg så endnu mere gal ud. Det passer ikke, råbte jeg vredt. Du har jo slet ikke nogen hund, grimme knægt. Orla stirrede på mig med åben mund, og han så mægtig bange ud. Hvor vil du det fra? Spurgte han. Jeg ved alt om dig, grimme knægt, brummede jeg. Du vil fange en af de små, søde drenge og binde ham med dit ræb. Men hvis du ikke holder op med at løbe efter de små drenge, så skal jeg sørge for, at du kommer i fængsel. Orla trippede af skræk og så ud, som om han ville til at stikke af, da Jakob pludselig begyndte at nyse inden for frakken. Orla stirrede på frakken, og på mig, og tilbage på frakken.
og så trak hans ansigt sig sammen i et hæsligt og ondt grin. Nå, sådan, brølede han. Nå, så det er jer to små lorte, der render rundt og laver krig med den gamle her. Men det skal I saksus med få betalt. Og så sprang han lige ind i frakken og væltede os omkuld. Jeg trillede et langt stykke og tabte både skæg og hatten. Jeg asede og masede for at komme på benene, men jeg blev ved med at hænge fast i den store frakke. Og da jeg endelig kom fri, greb Orla Frøsnapper fat i mig med sine lange fingre. Ha! Væsede han. Nu er det sket med dig, bitte kylling. Han tog de lange ræb frem og bandt den ene ende om livet på mig. Den anden ende af ræbet bandt han rundt om sig selv, og så trak han afsted med mig. Tænkte jeg rystet af skræk. Måske vil han hænge mig nu. Bare jeg havde haft en kanon, så ville jeg skyde ham. Men jeg havde ikke nogen kanon, og Orla trak afsted med mig, uden at jeg kunne gøre det mindste. Sommetider er det altså rædsomt at være lille. Kapitel 6. Orla Frøsnapper prøver at hænge mig. Orla gik så hurtigt, at jeg næsten ikke kunne følge med. Et par gange prøvede jeg at binde rebet op, men hver gang jeg rørte ved knuden, trak Orla bare hårdt i rebet, så jeg gik på næsen. Orla Frøsnapper var en værre ondskabsfuld fyr. Han trak mig ned langs bagerens butik og drejede hen ad stien, som førte op til den gamle vindmølle. Uha, tænkte jeg og strittede imod. Alt det jeg kunne. Han slipper mig et sted hen, hvor der ingen mennesker bor. Det gamle vindmølle lå helt alene på en bakke et stykke uden for byen. Den havde ikke været i brug i mange år, og de store møllevinger var faldet fra hinanden. Trapperne inde i møllen var rådnet op, så man kunne ikke komme op i den. Der var heller ingen vinduer i møllen, for dem havde drengene smadret for mange år siden. Den gamle vindmølle var et øde og ensomt hus. Kvækkede Orla og så hen på mig med sine gule øjne. Nu skal du blive hængt, din lille skiderik! Og så halede han i rebet, så jeg gik på næsen. Jeg var helt klam inde i hænderne af skræk. Tænk, hvis Orla nu virkelig hængte mig, så ville jeg aldrig mere få Jakob og Tune og alle de andre drenge at se. Jeg ville aldrig mere kunne kælke ned ad kirkebakken eller lukke bærens grise ud af grisehuset. Jeg ville heller aldrig mere kunne trille kastanjer ud på gulvet i danseskolen eller sidde i træerne i smedens baghave og spise blommer og have det rart. Det var alt sammen meget, meget dejligt og meget, meget trist at tænke på. Orla trak mig gennem den gamle møllehave, hvor græsset var lige så højt som mig selv. Jeg prøvede at gribe fat i nogle af træerne, men Orla trak bare hårdt i rebet, så det sved i armene. Orla var meget stærkere end mig. Da vi kom op til møllen, pegede Orla op på et vindue højt op og sagde, kan du se det vindue deroppe, bitte kylling? Ja, sagde jeg og knep munden sammen, for at Orla ikke skulle se, hvor bange jeg var. Nå, grinede han. Og kan du så se, at der stikker en bjælke ud lige under vinduet? Jeg sagde ikke noget, men jeg kunne godt se bjælken. Den stak ud af muren lige under vinduet, og den havde engang været brugt til at hejse kornsække op med. Nu kaster jeg rebet op her over bjælken, sagde Orla med et hæsligt grin. Og så hejser jeg dig op. Så kan du få lov at blive deroppe lige, til du engang falder ned af dig selv og brækker halsen. Jeg så på Orla og vindmøllen, mens jeg tænkte på, hvor øde der var rundt om møllen, og hvor koldt og uhyggeligt der måtte være at sidde oppe på bjælkerne om natten, når uglerne tugede i de høje træer i møllehaven. Jeg blev forfærdeligt trist til mode og ønskede, at jeg aldrig i mit liv havde mødt Orla Frøsnapper. Nå, bitte skid, råbte Orla og kastede rebet op over bjælken. Nu skal du få lov til at flyve lidt. Og så begyndte han at hejse mig til værs. Men det blev han nu hurtigt træt af. Pys, gønnede han. Du er kommet til at kartoffe. Bare jeg havde haft en kran. Han stod lidt og tænkte sig om. Ah, sagde han så. Nu ved jeg, hvad jeg gør. Jeg snurrer bare rebet rundt om min mave, for så kan jeg løfte meget tungere end dig, din lille pjevs. Og mens Orla snurrede rebet rundt om sin mave,
så det ikke kunne smutte ud af hænderne på ham, steg jeg højere og højere op, og neden under mig blev Orla mindre og mindre. Men mens jeg sådan hang og dinglede i luften, og tænkte på mange ting, fik jeg en idé. Og den idé var så god, at jeg begyndte at grine. Hvad? Græd Orla rasende. Griner du? Ja, ja. Vent du nu bare. Det bliver du ikke ved med. Men det gjorde jeg. Jeg grinede hele vejen op til bjælken, for jeg var pludselig kommet i rigtig godt humør. Jeg var lige ved at begynde at synge. Nå, hvordan er det så at flyve? Råbte Orla ondskabsfuldt. Dejligt, råbte jeg. Orla gloede ej på mig, mens han hejsede og hejsede. Til sidst nåede jeg op på bjælken. Nøj, mand, hvor var der langt ned. Når man så på Orla fra den højde, lignede han bare en lille dreng. Fra den højde så han faktisk slet ikke spor farlig ud. Jeg greb fat i bjælken. Ned fra jorden havde den bare set lille og tynd ud, men når man kom helt op på den, kunne man se, at det var en mægtig tyk bjælke, som man sagtens kunne stå på. Jeg klatrede op på den og kryb hen til vinduet, som slet ikke var noget rigtigt vindue, men et gammelt lem, hvor skodderne var faldet af. Nå, hylede Orla. Nu griner du nok ikke længere, hva? Jeg svarede ikke, for jeg havde alt for travlt med at komme hen til lemmen, og imens stod Orla bare og pustede og var helt rød i hovedet. Lemmen førte ind til et stort loft, som var fyldt med gamle, mugne kornsække. Og lige under lemmen stod der en kornsæk med en masse korn i. Jeg hev og trak i den, og til sidst fik jeg den så ud på bjælken. Hvad er det, du laver? Skreg Orla, som stadig stod med rebet snod om maven. Ja, tænkte jeg, det skulle du bare vide, din lange bølle. Men jeg sagde det ikke højt. I stedet for tog jeg fat om sækken med begge arme og hoppede ud i luften. Og så svævede jeg langsomt ned gennem luften, men Orla, som jo havde bundet sig selv fast til den anden ende af rebet, steg til værs. Og da jeg nåede ned på jorden, hang han oppe under bjælken og sprallede som fisk. Hov! Stop! Hjælp! Skreg han. Hvad er det, du gør? Hopper ned, råbte jeg. Hjælp! Vrælede Orla. Det er farligt at hænge så højt oppe. Ja, sagde jeg. Jeg har prøvet det. Og så skyndte jeg mig at binde rebet af maven, for jeg skulle ikke nyde noget af at komme op og flyve igen. Her! Råbte Orla. Det må du ikke! Så skal jeg jo aldrig komme ned igen! Det svarede jeg nu slet ikke på. Jeg benede afsted gennem møllehavens høje græs, uden at se mig tilbage. Og det sidste, jeg hørte ham vræle, var Stop, mand! Hjælp mig ned! Du skal få en krone for det! Men jeg skulle ikke nyde noget. Jeg havde travlt nok med at komme hjem og fortælle Jakob om, hvad der var sket. Hele den eftermiddag sad Jakob og mig under ribsbuskene og grinede af Orla, der nu sad på bjælken ude ved møllen og hylede i vildens sky. Men hen under aftenen begyndte det nu at blive lidt uhyggeligt at tænke på, at Orla Frøsnapper skulle sidde derude helt alene. Måske ville han falde ned og brække halsen, og selvom han var en værre ondskabsfuld bølle, synes jeg nu alligevel, at det var en lille smule synd for ham. Du, Jakob, sagde jeg. Han kan da ikke blive siddende deroppe på den bjælke, kan han? Næh, sagde Jakob og grinede. En gang må han jo dreje ned. Jamen, sagde jeg, måske slår han sig ihjel, og så kommer jeg måske i fængsel. Sagde Jakob forskrækket. Ja, men jeg tør ikke hejse ham ned. Det tør jeg heller ikke, så vi gav os til at spekulere på, hvordan vi kunne få Orla ned fra bjælken, uden at få klø. Nu har jeg det, råbte Jakob. Vi går hen til smeden og fortæller ham, at der sidder en krave ude på møllen. Smeden bliver helt vild, når han hører om kraver, for de tager hans duer. Det gjorde vi så. Vi gik hen til smeden, og Jakob fortalte ham, at der sad en meget stor og farlig krave ude på vindmøllen. Og da smeden hørte det, blev han helt rød i hovedet af raseri og for afsted med sit jagtgevær under armen. Vi fulgte forsigtigt efter ham for at se, hvad der ville ske. Måske bliver Orla skudt, viskede jeg. Det var halvmørkt, da vi nåede ud til vindmøllen, men allerede på lang afstand kunne man tydeligt høre, at det ikke var nogen helt almindelige krave, der sad oppe på bjælken.
Hvad for noget? Brølede smeden, da han fik øje på Orla op på bjælken under lemmen. Er det nu dig igen, dit bæst? Mit, ja, kvækkede Orla frysnapper nervøst. Hør nu engang her, råbte smeden vredt, mens han stampede i jorden, som møllen rystede. Først ødelagde du min hønsegård, ikke sandt? Ja, sagde Orla. Godt, brummede smeden. Dernæst væltede du min øl midt på en dejlig varm sommerdag, ikke sandt? Nej, nej, råbte Orla. Jeg vil bare ned, sagde smeden. Det skal du også nok komme, min dreng. Men når jeg kommer hjem, er flæskestegen blevet kold, og det finder jeg mig aldeles ikke i. Og så trak den store smed i rebet, så Orla drabede ned fra bjælken, men han slog sig ikke, for han landede lige i favnen på smeden. Jeg skal nok lære sådan en opløben knægt at gøre grin med ordentlige folk, brølede smeden. Og oven i købet midt under aftensmaden. Og mens mørket sænkede sig over den gamle møllehave, sad Jakob og mig og lyttede til nogle høje klask og hyl. Nøj, mand, sikke en larm. Et øjeblik efter kom Orla benene gennem det høje græs, så tæt forbi os, at vi nær var blevet løbet over ende. Og vi hørte begge to tydeligt, hvordan han væsede. Han kan lige vente sig den lille lort. Han kan lige vente sig. Jakob og mig så på hinanden. Pyha, viskede jeg. Det var et hårdt liv at være lille. Jakob sagde ikke noget, men jeg kunne se, at han nikkede i tusmørket. Kapitel 7. Sheriff Benito kommer til byen. Sidst på sommeren blev der slået en stor plakat op på købmandens hjørne, og vi stimlede selvfølgelig sammen om den for at se, hvad der stod på den. Vi var så spændte og nysgerrige, at vi næsten helt glemte Orla Frysnapper. Der skulle ellers meget til for at glemme Orla, for siden det med møllen havde han luret på mig alverdens steder. Men den dag, da den store plakat blev sat op, glemte jeg ham næsten. For plakaten var rødt papir, og øverst oppe stod der med store bogstaver. Cirkus Benito! Nøj, et rigtig ægte cirkus, råbte vi. Vi blev mægtig glade, for der havde aldrig før været cirkus i byen. Se, råbte Tune. Der er en tryllekunstner med. Hvad er en tryllekunstner, spurgte Lillebælt. En, der tryller selvfølgelig, sagde Tune. Hvordan tryller? Spurgte Lillebælt. Ja, sagde Tune. Det er ikke så nemt at forklare. Måske tryller han en kanin op af en hat. Nøj, sagde Lillebælt. Se, sagde Jakob. Der er også en kanonkonge. Ham kunne jeg godt tænke mig at se. Hvad er en kanonkonge? Spurgte Lillebælt. Det er en mand, der kravler ned i en kanon, sagde Jakob. Og når hans kone skyder den af, så ryger kanonkongen op i luften med et ordentligt brag. Nøj, sagde Lillebælt. Går han ikke i stykker så? Nej, sagde Jakob. For sådan en kanonkonge er mægtig dygtig. Jamen, slår han sig heller ikke, når han falder ned igen, spurgte Lillebælt. Nej, for pokker, mand, sagde Jakob. For så kunne han jo ikke blive kanonkongen. Kan du ikke forstå det? Lillebælt nikkede, men han så alligevel ud, som om han ikke forstod et ord af det hele. Det er ikke så nemt at forklare sådan nogle små drenge noget. Der er også en mand, der kan løfte 700 kilo, sagde jeg. Han er nok lige så stor som smeden. Er du rigtig klog, mand, sagde Tuna. Han er da meget større. 700 kilo er lige så meget som en hest vejer. Vi holdt vejret. Tænk engang, en mand, der var så stor, at han kunne løfte en hel hest. Det var næsten ikke til at tro på. Nøj, sagde jeg. Hvis han fik fat i Orla Frysnapper og tævede ham, så ville Orla blive lige så flad som en pandekage. I det samme knæsede det i gruset på den anden side af vejen, og da vi kiggede derover, fik vi øje på Orla, der kom traskende med en cigaret i munden. Øj, mand, hvor vi spænede. Vi sprang afsted til alle sider som vilde kaniner. Lille Bens trøje hang fast i en hæk, så vi blev nødt til at standse for at hjælpe ham fri, mens vi rystede og dirrede af skræk. Men vi havde slet ikke behøvet at skynde os så meget, for Orla blev stående foran den store røde plakat i lang tid. Så nikkede han et par gange, og så sig omkring med et ondskabsfuldt og listigt grin. Orla Frysnapper havde helt sikkert fået en eller anden hæslig idé. Allerede lørdag eftermiddag havde Cirkus Benito slået et stort,
falmede tæt op på engen nede ved åen. Og det var en dejlig lørdag. Solen skinnede hele dagen, og luften var tør af guld og støv. De mænd, som gik omkring og satte telte op, svedte, så de fik store våde pletter på deres skjorter. De slog teltpæle i jorden med tunge trækøller. De løftede høje master og bar brædder og bænke fra et par lastbiler hen til det store falmende telt. De hev og træk i en masse tove og snore og ræb, mens de bandede og fløjtede og skældte ud. Teltet var lappet mange steder med gamle sække og klude og så lidt gammelt ud. Men stort var det, næsten lige så stort som det største hus i byen. Foran indgangen hang der et blåt tæppe med guldstjerner og den slags, og oven over tæppet sad der et skilt med en masse farvede lamper og små flag. Når mændene gik gennem det blå tæppe, kunne man kigge lige ind i mørket inde i teltet. Det var derinde tryllekunstneren og kanonkongen og den cyklende hund skulle optræde. Det var spændende og dejligt at tænke på. Bag ved det store telt var der slået et rækværk op, og bag rækværket stod der nogle tykmavede grønne vogne. Der stod også nogle små gule og grønne telte. Og mellem teltene og vognene stod to små heste og så venligt på mig. Det flød med halm og græs omkring dem, og der lugtede dejlige hestepærer i varmen. Foran den største af de grønne vogne sad der en fed mand i en liggestol og læste i en avis. Han havde en rund hat på hovedet og dampede på en sort cigar. Han så meget søvnig og meget knæven ud. Det er nok ham, der ejer Circus Benito, tænkte jeg, og listede ind mellem de andre vogne, for at han ikke skulle få øje på mig. Han brød sig sikkert ikke om, at drenge listede rundt om hans cirkus. Bag en anden vogn stod der en kasse med en masse huller i siden. Pussy stod der på vognen på kassen. Hvad må en pussy er for noget, tænkte jeg. Jeg stod lidt og kiggede på kassen, og en gang imellem pulsede det inde i den, og jeg blev mere og mere nysgerrig. Jeg kiggede ind gennem de runde huller, men jeg kunne kun se noget hvidt derinde. Nøj, tænkte jeg. Det er sikkert den cyklende hund. Den kunne jeg godt tænke mig at se. Og så løftede jeg forsigtigt på låget. Først kunne jeg ikke se noget nede i den mørke kasse, men lige med et for en lille hvid hund op og sprang ud i græsset. Den benede afsted over engen og forsvandt mellem de mange telte og vogne. Åh, mand, tænkte jeg forskrækket og smækkede låget i. Det var den cyklende hund. Jeg så mig omkring. Der var ingen mennesker i nærheden. En gang imellem skramlede det inde i en af vognene, og lidt efter hørte jeg en dame skælde ud. Tænkte jeg. Det er sikkert hende, der ejer den cyklende hund. Jeg bliver nødt til at fange den igen. Og så løb jeg gennem græsset mellem vognene og spejtede til alle sider. Men der var ikke nogen hvid hund at se nogen steder. Måske er den løbet ned i byen, tænkte jeg. Og så løb jeg ned til slagterens have, for der plejede alle byens hunde at løbe hen, når de var sultne. Men der var ikke den mindste lille bitte hund i slagterens have. Jeg løb om på den anden side af haven og ned af stien til købmandens udhus. Der var heller ingen hund. Jeg begyndte at blive bange. Tænk nu, hvis jeg ikke kunne finde hunden. Så ville der ikke være nogen cyklende hund ved Circus Benitos forestilling om aftenen, og folk ville sikkert blive forfærdeligt vrede på damen, der skulle vise den frem. Jeg blev kold på maven og benede rundt for at finde den hvide hund. Jeg løb rundt i hele byen. Jeg ledte i haverne og i udhusene. Helt om på den anden side af byen løb jeg. Men den lille hvide hund var sporløst forsvundet. Uha, tænkte jeg og krøllede tæerne sammen inde i skoen. Nu tør jeg ikke gå i cirkus i aften, for tænk hvis nogen opdager, at det var mig, der havde lukket den cyklende hund ud af sin kasse. Jeg blev rigtig trist til mode. Nu havde jeg glædet mig til at se det cirkus. Jeg havde glædet mig så meget, at jeg næsten ikke kunne sove om natten. Og så kunne jeg ikke komme derhen alligevel. Mens jeg sådan gik rundt og blev mere og mere bedrøvet, fik jeg øje på slagterens lille tykke hund. Den kom lundende hen mod mig og lårede med sin lille tykke halestump. Øj, tænkte jeg, og kom igen i mægtig godt humør. Nu ved jeg, hvad jeg gør. Jeg tager slagterens hund og putter den i den kasse.
Det er der sikkert ingen, der opdager. Jeg blev helt let om hjertet igen, tog hunden under armen og løb tilbage til Cirkus Benito med den. Der var stadig tomt mellem de grønne vogne, og luften var tung og stille. Folkene i Cirkus Benito sov sikkert på den tid af dagen. Jeg sneg mig hen til kassen med de runde huller og puttede hurtigt slagterens hund ned i den. Hunden så ikke spor ked ud af det, for den lovede med halen. Den synes sikkert, det var dejligt at prøve at bo lidt i en kasse, som tilhørte en berømt cyklende hund. Jeg lukkede lågen på kassen og trak vejret dybt. Jeg var så glad og godt tilpas, at jeg begyndte at fløjte. Men så hørte jeg en hæs stemme. Ha! Klikkede stemmen. Jeg tænkte nok, at jeg kunne finde dig her, din lille lort. Jeg snurrede rundt om mig selv, ligesom en karusel. Olaf Frøsnapper stod lige bag ved mig. Den vrede dame med den gule kiste. Olaf Frøsnapper stod og lænede sig op af en af de grønne cirkusvogne, og han så mere ondskabsfuld og hæslig ud end nogensinde før. Grusom og hæslig, ja. Py, hvor er det træls at være så bitte som mig. Nå, sagde Olaf Frøsnapper. Nu er det sket med dig, din lille skidrik. Han tog langsomt cigaretten ud af munden, mens hans gule øjne blev smallere og smallere. Men Orla havde så travlt med at klemme sine gule øjne sammen, at han glemte at se sig ordentligt for. Han tog fat lige omkring gløden af sin cigaret. Au, for den lede, skreg han, og kølede cigaretten bort. Au, au, mine fingre! Og mens Orla stod og viftede med sine lange, tynde fingre, fik jeg tid til at kigge mig omkring. Først tænkte jeg på at kravle ind under en af de grønne cirkusvogne, men Orla ville sikkert bare løbe om på den anden side af vognen og fange mig, så det duede slet ikke. Nu ved jeg, hvad jeg gør, tænkte jeg. Jeg kravlede ind i et af de små telte. Der kan Orla ikke bare løbe om på den anden side og fange mig. Jeg benede afsted, faldt over en træpæl og mavede mig ind under den nærmeste telt. Måske var der noget farligt inde i teltet. Men det var jeg aldeles ligeglad med. Det eneste, jeg tænkte på, var at slippe bort fra Orla Frøsnapper og hans smalle gule øjne. Jeg ville hellere kravle ind i et telt med vilde løver, end at blive fanget af Orla. Men der var ikke nogen vilde løver inde i teltet. Nej. Der var noget derinde, som var meget værre end vilde løver. For midt på gulvet stod der en dame med næsten ingen tøj på. Uha, tænkte jeg. Det bliver værre og værre. Hvis hun opdager mig, river hun sikkert øjnene ud af hovedet på mig. Damen stod og friserede sit hår og lagde slet ikke mærke til mig. Nej, tænkte jeg. Her tør jeg i hvert fald ikke kravle ind. Jeg skulle lige til at trække mig ud af teltet igen, da jeg mærkede Orlas lange, kolde fingre røre ved mit ene ben. Mand, hvor var det rædsomt. Jeg trak benet til mig med lynets hast for at komme ind i teltet og ind under et lille grønt bord ved siden af damen. Jeg nåede slet ikke at tænke mig om. Jeg for bare ind under det der bord og kryb sammen, mens hænderne raslede i munden på mig. Og lige foran min næse kunne jeg se damens ben trippe frem og tilbage. Høha, sagde damen. Er det begyndt at blæse? Jeg krøb endnu mere sammen, mens jeg håbede på, at damen ikke kunne høre, hvordan mine tænder raslede. Hø, sagde damen igen. Ja, enten er det vinden, eller også er det en af de der medbydelige knægte, som altid lusker omkring for at kigge ind i teltene. Hun gik hen mod det sted, hvor jeg var kravlet ind under teltduen, og i det samme stak Orla Frøsnapper hovedet ind. Hø, hvinede damen, og jeg kunne se, hvordan hun hoppede op og ned. Hvad i alverden er du for en nysgerrig bisse? Men nej, sagde Orla og prøvede at trække sig ud af teltet igen. Men inden han nåede så langt, greb damen fat i hans hår og trak ham ind på gulvet, lige ved siden af bordet. Åh, mand, hvor blev jeg rad, for tænk, hvis Orla fik øje på mig under bordet. Men Orla fik ikke øje på noget som helst, for han havde nok at gøre med at forsvare sig over for den vrede dame. Din frække, grimme børste, skreg damen. Dit lange stykke hylster. Kan du se, at du skrubber af, og det er en fart? Jamen, kvikkede Orla, ham den lille, han var jo også. Ud, skreg damen. Ud af mit telt, og det er med det samme.
Vi har ikke nogen lille her, og hvis du nogensinde nærmer dig Circus Benito igen, så skal jeg sørge for, at du bliver lavet til leverpostej. Jamen, sagde Orla. Ham den lille lo. Til leverpostej, skreg damen. Ægte gammeldags leverpostej, hvor mor lavede den. Er du med? Og så kyldede hun Orla ud af teltet med nogle vrede og arige hyl. Jeg sad under det grønne bord og kryb sammen, mens jeg tænkte på, hvor farlige sådan nogle damer kan være, når de vil lave drenge til leverpostej. Den slags damer er i grunden meget værre end bøllerne og de andre store drenge. Når man er så bitte som mig, er det svært at bestemme sig til, hvem der er værst. Men damen var i hvert fald farlig, så jeg bestemte mig til at blive ind under bordet lidt endnu. Det tager en eventlig tid, før sådan nogle damer bliver færdige med at frisere sig. Og hende her friserede og friserede sig, men langt om længe blev hun da færdig. Hun tog en kjole på, rumsterede lidt rundt i teltet og løftede lidt på låget af en lille gul kiste, før hun gik sin vej. Ud af teltet. Endelig, tænkte jeg og kryb frem fra bordet og følte mig pludselig mægtig godt tilpas, for nu var Orla jo borte, damen var borte, og jeg var helt alene i det lille, stille telt. Teltet lugtede af græs og sol, og gennem indgangen kunne jeg skimte de grønne vogne udenfor. Jeg kunne høre folk gå rundt og mumle derude. Og jeg var allerede på vej ud under teltduen, da jeg kom i tanke om den lille gule kiste. Jeg kunne i grunden godt tænke mig at se, hvad der er i den kiste, tænkte jeg. I det samme lød der et forfærdeligt brøl, som fik teltet til at ryste, og jeg var nær trillet omkuld af skræk. Øj, tænkte jeg, sådan et forfærdeligt brøl må komme fra en meget stor mand. Manden blev ved med at brøle. Hvis jeg skal løfte til forestillingen 700 kilo i den her elendige lille by, brølede han, så vil jeg først have mine 30 hakkebøffer, og det med dit vunds. Au, mand, tænkte jeg. Det er sikkert Mr. Strong, verdens stærkeste mand. Det var sandelig godt, at det ikke var hans telt, jeg kom ind i. For så var både mig og Orla sikkert blevet lavet til leverpostej for længe siden. Jeg stod lidt og lyttede til den store mand, men et øjeblik efter blev der stille igen, så det lød til, at Mr. Strong havde fået sine 30 hakkebøffer. Jeg kiggede igen på kisten. Ha, sagde jeg til mig selv. Det er synd, at den kiste ikke skal lukkes op. Det er en vældig flink kiste at se på. Og så åbnede jeg den. Jeg åbnede den meget forsigtigt, for jeg ville ikke risikere, at der hoppede en ny hund op ad den. Men der var hverken hunde eller katte eller noget som helst andet levende i kisten. Ikke så meget som en lille grå mus, for den gule kiste indeholdt som end ikke andet end noget gammelt tøj, to sorte hatte og en tynd sort pind. Jeg var allerede ved at lukke kisten igen, da jeg fik øje på et stykke rødt bånd, der stak ud af det ene ærme i en stribet jakke. Det bånd ser mærkeligt ud, tænkte jeg. Hvorfor må det sidde der i det sure ærme? Og så trak jeg i det røde bånd. Men jeg blev mægtigt forbavset, for det røde bånd blev først gul, og så blåt, og derefter grønt. Jeg trak og trak, og båndet blev ved med at komme ud af ærmet, og det blev ved med at skifte farve. Øj, tænkte jeg, det her er vel nok sket. Og netop som jeg trak det sidste stump bånd ud af det stribede jakkeærme, hørte jeg skridt uden for teltet. Uha, tænkte jeg, det er sikkert den brede dame, der kommer tilbage. Jeg må hellere stikke af med det samme, for jeg har ikke det mindste lyst til at blive lavet til leverpostej. Jeg smækkede låget på den lille gule kiste, stak det lange bånd ind under min bluse og mavede mig ud under teltduen på det sted, hvor Orla og mig var kravlet ind. Kapitel 9. Kanonen. Det var ved at være aften, da jeg slap ud af teltet med den vrede dame. Jeg vidste ikke, hvad klokken var, men jeg kunne se, at de kulørte lamper over indgangen til det store telt var blevet tændt, og at folk stod i en lang række foran den vogn, hvor de solgte billetter. Jeg skulle lige til at løbe hjemad efter penge til en billet, da en stemme ved siden af mig sagde, "Hold et øjeblik, knægt!" Jeg hoppede et par gange op i luften af skræk, akkurat som jeg plejede, når Orla frøsnapper var i nærheden. Men det var ikke Orla den her gang,
Og det var heller ikke leverpostej stemme fra teltet med den gule kiste. Det var en lille, tynd og bleg mand, som greb mig i armen og viskede. Hør, knægt. Kunne du mon tænke dig at tjene en gratis billet til Circus Benito? Jeg så på den lille mand med det blege ansigt. Han stod ved siden af en mægtig stor, blankpudset kanon og så vældig rar og bleg ud. Ser du? Sagde han med en hviskende stemme. Det er mig, der kanon kongen. Nøj, sagde jeg og var lige ved at trille om kul i græsset. For sådan en berømt mand havde jeg aldrig før snakket med. Ja, sagde han. Jeg er kanonkongen, og jeg har ikke fået noget at spise hele den lange dag, for folk løber hele tiden rundt og piller ved min kanon. Tør de godt det? Spurgte jeg og så på den store blanke kanon. Om de tør, råbte den lille mand og så pludselig forfærdeligt vred ud. De piller derover ved den kanon, så jeg er ved at få dårlig mave af det. Folk har overhovedet ingen respekt for kanonkonger i vore dage. Han klødede sig ejt i håret. Men nu, sagde han. Nu vil jeg have noget at spise. Noget rart og varmt og godt. Så hvis nu du får en gratis billet til Circus Benito og 2 kroner oven i købet, kunne du så ikke passe min kanon, mens jeg spiser? Jo, sagde jeg. For jeg er mægtig stolt over, at kanonkongen ville lade mig passe sin store, blanke kanon. Tænk en gang. Jeg skulle passe på verdens mest berømte kanon, kongens kanon, og jeg ville oven i købet få en billet og 2 kroner gratis. Høj, mand, hvor var jeg stolt. Jeg var så stolt, at jeg slet ikke lagde ordentligt mærke til de folk, som luskede omkring kanonen. Men da den lille kanonkongen var gået ind i sin vogn for at spise, hørte jeg det rasle i græsset bag ved mig. Det raslede og vislede, og pludselig hørte jeg Orla Frøsnappers stemme sige, så nu er der sket med dig, din lille lort. Nu slipper du ikke fra mig. Jeg blev kold som is over hele kroppen. Her stod jeg helt alene med en mægtig stor og blank kanon, som jeg havde lovet at passe rigtig godt på. Og så kom Orla listende midt i det hele. Nu lige til at tude over. Men så fik jeg øje på en af vognene lige ved siden af os. Ikke den, hvor kanonkongen boede, og hvor han nu sad og spiste sin varme mad. Heller ikke den, hvor den fede direktør Bardino boede. Nej, jeg fik øje på en vogn, der gyngede og hoppede og svarede, som om en elefant var ved at gøre gymnastik ind i den. Heh, sagde Orla med sin hæse stemme og kom nærmere. Nu er det vist endelig dit mætter, Bishop Hughes. Pas på, sagde jeg. Ham der er kanonen kommer nu. Haha, brølede Orla og var nær ved at få røgen fra sin cigaret i den gale hals. Ja, den er god med dig, men denne gang nager du mig ikke. Se selv, viskede jeg og pegede over mod den gyngende vogn. Orla drejede grinende hovedet, men jeg skal love for, at hans grin det forsvandt i en fart. For ud af den gyngende vogn kom en mægtig stor mand, som ikke kunne være andre end selveste Mr. Strong, verdens stærkeste mand. Og han så bestemt ikke ud til at være i godt humør. Orla blev helt hvid i hovedet af skræk. Han tabte sin cigaret på jorden og gloede, så man kunne se ham helt ned i maven. Jeg forstod godt, at Orla blev bleg, for Mr. Strong var frygtelig at se på. Han fyldte hele døråbningen, og hans mave, der kom først ud af døren, var stor og tung som en kæmpe sæk fuld af roer. Øverst oppe sad hans hoved, der var lille og mørkerødt og skaldet som et hønseæg. Han havde en snavset undertrøje på, så man rigtig kunne se alle hans muskler. Og sikke nogle arme han havde. De var lige så tyk som bagkroppen på en ko og fulde af lyse hår og lignede næsten ryggen på en gris. Mr. Strong stønnede og pustede og snøftede ud gennem et rødt overskæg, der var lige så stort som en fejkost. Er det ham, der ejer kanonen? Kvækkede Orla skrækslagent. Ja, sagde jeg. Og han blev rasende galt i hovedet, hvis nogen kommer i nærheden af den. Nøj, hvor jeg løj. Men Orla Frøsnapper troede alligevel på det, for han begyndte at ryste over hele kroppen. Hjælp! Viskede han. Hvad skal jeg gøre? Gem dig i kanonen, viskede jeg. Orla så på kanonen og på Mr. Strong, og vidste ikke rigtigt, hvad han skulle gøre.
men da den enorme kæmpe pludselig begyndte at rulle med sine muskler og svinge med armene, udstødte Orla et vræl og hoppede på hovedet ned i kanonen. Mr. Strong hørte ikke noget. Han snøftede og brustede igennem sit overskæg, mens han svingede med armene, og lidt efter forsvandt han igen ind i sin vogn. Er han gået? Viskede Orla ned fra kanonen. Nej, løg jeg. For nu vidste jeg, hvor Orla var, og jeg skulle bestemt ikke nyde noget af, at han kom op på kanonen og begyndte at tage løs på mig. Nej, sagde jeg. Han kommer nærmere nu. Orla gispede skræk ned i kanonen. Jamen, viskede han. Der er noget blødt hernede. Et dyr eller sådan noget, der bevæger sig. Det er nok en lille hund, sagde jeg. Pas på, den ikke bider dig. Hjælp, klynkede Orla. Det er farligt. Er ham den store mand ikke knap væk? Nej, løg jeg. Han står næsten lige ved siden af kanonerne, og han ser meget gal ud. Mens jeg stod og ventede på kanonkongen, kom jeg i tanke om det farvede bånd, jeg havde under blusen. Tænkte jeg. Måske skulle det bånd have været brugt til noget ved forestillingen. Jeg må hellere putte det ned i kanonen til Orla. Jeg havde lige netop fået båndet stoppet ned i kanonen, da den lille kanonkonge kom tilbage fra sin vogn. Han nynnede en lille melodi og så vældig tilfreds ud. Herovre, sagde han og stak en billet og 2 kroner ind i min hånd. Her har du din belønning. Stik så der med dig. Jamen, sagde jeg og blev pludselig helt forskrækket. Orla, hunden sidder. Skidt med Orla, sagde den lille kanonkonge og nynnede lidt mere. Skynd dig, ellers kommer du for sent til forestillingen. Jamen, sagde jeg. Orla er... Nu vil jeg ikke høre mere om ham, Orla, sagde den lille kanonkonge. For min skyld må Orla sætte lige, hvor han har lyst til. Kanonkongen tog et tæppe frem, rullede det ud over kanonen, vinkede til mig og trak afsted med både kanonen og Orla. Forestillingen begynder lige straks, råbte han. Skynd dig ud, knægt. Jeg stod og kiggede lidt efter ham. Så benede jeg afsted for at nå ind i det store telt, før Circus Beditus gallaforestillingen begyndte. Kapitel 10. Circus Beditus gallaforestilling. Foran det store falmede cirkustelt var der stuvende fuld af folk, som snakkede og råbte og lå og masede, så det var hverken til at komme frem eller tilbage. Pø, tænkte jeg. Sådan en bitte fyr som mig får aldrig et sted at sidde, sådan som folk skubber og maser rundt her. Jeg stod mellem benene på de mange mennesker og var lige ved at tabe modet, for det eneste jeg kunne se var dameskørter og bukseender og store støvede sko. Helt henne ved indgangen med de blå stjernetæppe stod en meget fin mand i en rød uniform og rev et stykke af folks billetter, mens han ustandsligt råbte og skreg. Til højre, mine damer og herrer. Til højre, vær venlig at skynde dem lidt. Forestillingen begynder nu. Så, ikke mase, lille frue. De når det nok. Fremad, folkens. Rolig, lille dame. De skal til venstre. Tredje række. Pas på, de ikke træder på børnene. Hov, hov, de der. Og dig med den røde næse. Se dem for. Fart på, folkens. Forestillingen begynder nu. Pas godt på dem selv. Der er splinter i bænkene. Pas på, de ikke hænger fast. Eller får en splint i at blive rumpen. Det var frygtelig varm og støvede ned mellem alle de masende folks ben, og jeg måtte hele tiden springe til side for ikke at blive trådt over tæerne af de mange store fødder. Øv, tænkte jeg. Det er træls at være så bitte som mig, for der er ingen, der vil give plads for nogen, der er så små. I det samme greb manden i den røde uniform fat i mit ene ærme. Hallo, knægt, brølede han. Har du en billet? Ja, viskede jeg forskrækket og rækte ham en billet, der var blevet krøllet og varm af at ligge inde i hånden på mig. Manden i en rød uniform rev billetten ud af hånden på mig og stirrede på den. Hvad for noget, sagde han og blev helt mærkelig i hovedet. Hvem har du fået den af? Af kanonkongen, sagde jeg. Jeg fik den for at passe på hans kanon, mens han spiste. Uha, sikke fornemt, sagde han og slog hælene sammen, så det raslede. Meget fornemt, må jeg sige, unge mand. Han rettede sig op, rettede på sin uniform, drejede lidt på sit overskæg og skreg så sin lungers fulde kraft. Af vejen, folkens! Se til, at I hummer jer, for her kommer herskaberne!
Han råbte så højt, at de nærmeste folk var ved at trille omkuld af skræk. Af vejen! Skreg han og drejede på sit overskæg. Her kommer en meget fornem herre, som skal sidde på forreste række. Hvad venter de på? Kan de se, de hummer dem, så han kan komme forbi? Til side, til side! Ja, også dem, gamle æsel. Hvad? Vrissede en dame. Er det mig, de taler til? Jeg så mig omkring. Stemmen kom fra fru Olsen, og hun var helt rød i hovedet og vrede. Ja, råbte manden i en rød uniform. Flyt dem lidt, gamle æsel. Nej, aldrig har jeg kendt magen, vriskede fru Olsen. Sikke dog en frækhed. Jeg går hjem med det samme. Ja, gør det, råbte manden i en rød uniform. Så kunne det måske blive lidt bedre plads. Af vejen, de herrer og damer. Denne meget, meget fornemme unge herre kan komme frem til forreste række. Folk var ved at falde over hinandens ben for at give plads for mig, og lidt efter sad jeg i en stor blød sofa helt nede med menagen. Nøj, tænkte jeg og så på den lille krøllede billet. Kanonkongen har givet mig den fineste billet i hele Circus Benito. Høj mand, hvor var jeg heldig den dag. Den runde manege midt i Circus Benito var dækket af et tykt lag savsmuld, der lugtede godt. På den anden side af manegen sad smeden. Han var blevet vasket og havde sit nye tøj på og lignede slet ikke en rigtig smed. Men jeg kunne godt kende ham alligevel, for han var så stor og mægtig, at man slet ikke kunne se den stol, han sad på. Musikken spillede. Folk råbte og skubbede rundt for at få en plads, og midt i det hele kom der en lille klovn med meget store fødder ind i manegen. Han gik rundt og lå og trykkede de små piger i hænderne, så de begyndte at hyle i vildens sky. Og da han havde fået dem alle sammen til at hyle, hentede han en vandkande og vandede en dame i håret med den. Nøj, mand, hvor blev hun gal. Men den lille klovn var ligeglad. Han lå og kaskede sig på lårene, mens han faldt over sine store fødder. Til sidst løb han sin vej så hurtigt, at han tabte bukserne, og folk piftede og klappede i hænderne, mens de trampede i brædderne. Undtagen damen selvfølgelig. Hun sad og pudsede sine briller og så mægtig gal ud. Til sidst var teltet fuld af folk, der sad og spiste is og pølser og fedtede chokolade. Smeden knappede sin skjorte op i halsen og drak en øl. Han er mægtig god til at drikke øl, den smed. Da folk var kommet på plads, holdt musikken op med at spille, og direktør Bardino trådte ind i manegen. Der blev helt stille i det store telt, og alle de små piger holdt op med at hyle. Direktør Bardinos røde hoved glinsede af sved. Han havde en høj blank hat på, en gul kappe over skuldrene og sorte støvler på fødderne. I den ene hånd havde han en lang pisk. Mine ærede publikum, råbte han. Mine ærede damer og herrer og små bitte yndige børn, velkommen til Circus Benitos forestilling i denne smukke by. Et par af de små piger begyndte igen at hyle. Velkommen til denne dejlige by. Jeg mener naturligvis velkommen til vores dejlige Circus Benito, råbte han. Vi skal nu præsentere dem for en stor program med dejlige ting, som de aldrig har set meget til. Folk klappede, og direktør Bardino smilede for noget og tørrede sig endnu en gang over panden. Ja, sagde han. Nu vil de første få et stort nummer at se for deres undrende øjne. Mix og Max, verdens smukkeste og mest dansende hest. Han gav et mægtigt knald med pisken, og musikken begyndte igen at spille. Forhænget blev trukket til side, og Mix og Max kom løbende ind i manegen. Jeg kendte godt Mix og Max. Det var de to små venlige heste, som jeg havde set omme bag teltet om eftermiddagen. Men du milde kineser, hvor var de blevet flotte. De skinnede, som om de var blevet smurt ind i sukkervand. På hovederne havde de store duske af lyserøde fjer, og deres seletøj var grønt med små guldklokker, der ringede, når de løb. Hola, råbte Benito og knaldede med den lange pisk. Og de to små heste var i vældig godt humør. De pruttede og slog op med bagen, så savsmuglede fø ud i hovederne på os. Hver gang Bardino knaldede med pisken, drejede de to heste rundt om sig selv, akkurat som danselærerne henne i danseskolen. Til sidst var de begge to så rundtossede, at de næsten ikke kunne stå på benene. Hola, råbte direktør Bardino. Hola! Han svingede med pisken, og de to heste løb dinglende ud. Vi klappede alle sammen, så man slet ikke kunne høre musikken. Da folk var blevet færdige med at klappe, trådte Bardino
igen ind midt i manegen og slog et par knald med sin pisk. Majerløst, ikke sandt, sagde han, og tørrede sig over sin svedige pande. Og nu, mine ærede tilskuere, skal vi have fornøjelsen af at vise dem verdens dygtigste og mest enestående linedanser, Carlo Androcles. Forhænget blev trukket til side, og Carlo Androcles kom cyklende ind. Men det var ikke nogen helt almindelig cykel, han kørte på. For den havde ingen styr, og den havde kun ét eneste hjul. Og i mand, hvor jeg sad og ønskede, at det var mig, der kunne køre på sådan en cykel. Så ville jeg køre op og ned af gaden på den. Og hverken læreren eller fru Olsen eller nogen anden kunne skille mig ud for ikke at holde ved styret. Carlo Androcles kunne køre både forlæns og baglæns på sin enhjulede cykel, og mens han viste os, hvor dygtig han var, spændte to mænd en line ud over manegen. Nu, mine damer og herrer, sagde direktør Bardino, vil denne fenomenale artist udføre sin cykelnummer på line. Carlo Androcles hoppede af cyklen og bukkede for os. Så klatrede han op til linen med cyklen under armen og stillede den på linen og satte sig op på den. Der blev musestille i teltet, og folk glemte helt at spise deres is og pølser. Og mens vi alle sammen stirrede på ham med åbne munde, trillede Carlo Androcles smilende hen ad linen, uden at falde ned. Han kørte både forlæns og baglæns deroppe, akkurat som han havde gjort nede i manegen. Og til sidst kørte han med hovedet på sadlen, mens han sad og drejede pedalerne rundt med hænderne. Nøj, hvor vi klappede, da han var færdig. Vi klappede, så det til sidst sved i hænderne. Pragtfuldt, ikke sandt, sagde direktør Bardino, da vi var holdt op med at klappe. Og nu, mine ærede publikum, nu kommer selveste Mr. Strong, verdens absolut stærkeste mand. Mr. Strong kom langsomt ind gennem forhænget, og rundt omkring kunne man høre folk gispe af skræk. Nogle af de små piger begyndte igen at hyle, og en dame, der var ved at spise en rød pølse, kryb ned under sin stol. Mr. Strong blev stående midt i manegen. Han prostede og grønnede gennem sit overskæg som en so, mens han rullede med sine muskler, så hans trøje revnede under den ene arm. Og mens han stod der og prostede og grønnede, bar seks stærke mænd en mærkelig tingest ind foran Mr. Strongs fødder. Den mærkelige tingest havde en stor jernkugle i hver ende af en tyk stang, og på jernkuglerne stod der med store bogstaver 700 kilo. Direktør Bardino trådte også ind i manegen og holdt en lille tale. Mine ærede tilskuere, sagde han. Her ser de Mr. Strong. Om lidt vil han løfte denne stang med de to jernkugler. Stangen vejer, som de ser, 700 kilo. Det samme som en stor hest. Men først må de gerne prøve, om de kan løfte den. Vær så god at prøve. Men der var ingen, der prøvede. Vi sad alle sammen musestille og trykkede os ned i stolene, mens vi så på Mr. Strong, der skuglede rundt til alle sider med sine små øjne. Og da Mr. Strong havde ventet længe nok, bøjede han sig pludselig ned over stangen, greb fat i den med begge hænder og løftede den langsomt op over hovedet. Han var holdt op med at grønne. I stedet for var hans hoved, der før havde været mørkerødt, nu næsten helt blåt. Men allerbedst, som Mr. Strong stod der og løftede og blev mere og mere blå i hovedet, kom der en myg summende. Man kunne se den, fordi dens vinger skinnede i lyset fra de mange lamper. Den summede rundt om Mr. Strong, og netop som han havde fået stangen med de tunge jernkugler op i strakte arme, satte myggen sig på hans skaldede hoved. Hjælp, skreg Mr. Strong, og kylede løftestangen fra sig. En myg! Løftestangen landede i savsmuldet med et ordentligt bump, og Mr. Strong begyndte at bene rundt i manegen, så alle hans muskler hoppede op og ned. Hjælp, råbte han. Fjern dig den rædsomme myg! Jeg dør af skræk! Direktør Bardino kom for skrækket løbende ind med en fluesmækker, men han nåede ikke at få ramt på myggen, for Mr. Strong, verdens stærkeste mand, var allerede på vej ud gennem forhængen, mens han udstødte nogle forfærdelige vrel. Og han havde så travlt med at komme ud, at han væltede direktøren over ende. Sagde direktør Bardino, og rejste sig op med hele hovedet fuld af savsmuld. Han tørrede sig et par gange over panden med fluesmækkeren. Ja, råbte han. Det var Mr. Strong, og vi går hurtigt videre til næste program.
Ole Antonioni, verdens stærkeste tryllekunstner. Verdens bedste tryllekunstner. Teppe gik til side, og Ole Antoni kom frem. Men han kom ikke alene. Nej. Lige bag ved ham kom leverpostejsdamen med den lille gule kiste i favnen. Men det var nu slet ikke det værste. Det værste var, at Ole Antonioni havde den stribede jakke på. Den jakke, hvor det lange, farvede bånd havde været. Au, tænkte jeg, og kryb lidt sammen i sofaen. Nu begynder der vist at ske noget farligt. Men Ole Antonioni havde ikke opdaget, at båndet var forsvundet. For han gav sig til at trylle, mens han smilede nok så fornøjet til alle sammen. Først tog han sin hat af og viste os, at den var tom. Og da vi så alle sammen havde kigget ned i den, svingede han det store pind, der havde ligget i den gule kiste over hatten et par gange, mens han mumlede nogle trylleord. Så vendte han hatten om, og blop, ud trillede der et hønseæg. Han viste os igen hatten og tryllede så et nyt æg ud af den. Og sådan blev han ved, til han havde 10 æg. Bravo, råbte smeden. Den hat kunne jeg godt tænke mig at få fingre i. Den er jo bedre end en hel hønsegård. Ole Antonioni smilede til ham, puttede æggene tilbage i hatten, tryllede lidt med sin stav og vendte så bunden i vejret på hatten. Og hatten var tom. Milde Moses, sagde smeden, og så lidt skuffet ud. Det er jo det rene djævelskab, det her. Behold nu bare din hat, Antonius. Vi lå alle sammen og klappede for Ole Antonioni. Og nu, mine ærede tilskuere, sagde direktør Badino, som stod ved siden af manegen og børstede sit tøj. Nu vil den gode tryllekunstner vise dem et meget sjældent og meget vanskeligt nummer. Han vil nemlig trylle en meget lang bold ud af sit ene ærme. Folk klappede, men jeg begyndte at krumme tæerne sammen inde i skoene. Uha, tænkte jeg. Nu går det vist galt. Ole Antonioni svingede igen sin sorte stav, mumlede nogle trylleord og begyndte at famle ind i sit ærme. Jeg lukkede øjnene, men lidt efter lukkede jeg dem op igen. Når man er så bitte som mig, er man forfærdelig nysgerrig. Ole Antonioni stod stadig og famlede ved sit ærme, og han var blevet helt hvid i hovedet. Han fumlede og famlede og blev mere og mere ophidset og nervøs. Åh nej, viskede han til sidst. Jeg er blevet bestjålet. Op med humøret, tryllekunstner, råbte smeden. Prøv det andet ærme. Ole Antonioni prøvede det andet ærme, men det var ikke spor bedre. Åh nej, sagde han. Jeg er en ulykkelig mand. Der blev helt stille i teltet. Musikken holdt op med at spille, og leverpostejsdamen begyndte at snøfte. Hør, råbte en mand. Det er synd for tryllekunstneren. Lad os få fat i tyven og give ham nogle klø. Ja, råbte nogle andre. Lad os få fat i den skurk. Folk begyndte at råbe op, og jeg var allerede ved at kravle ned under sofaen for at gemme mig, da tæppet igen blev løftet til side, og en dame i en lang, skinnende kjole kom løbende ind med en kasse. Kassen var fuld af huller, og på låget stod der med store, tydelige bogstaver. Pussy. Herre direktør! Herre direktør! Råbte damen. Der er sket noget rædsomt! Direktør Badino tørrede sig en 4-5 gange over sin glinsende pande, og så nu mere forvirret ud, end da han trillede rundt i savsmuldet. Hvad for noget? Sagde han. Er der sket noget? Noget rædsomt! Hulkede damen i den lange kjole. Pussy! Min elskede lille sukkergris er borte! Er den cyklende hund nu også borte? Sagde direktør Badino. Jamen, det er jo skrækkeligt! Rædsomt! Hulkede damen. Og se engang, hvad der var i kassen i stedet for! Direktøren og tryllekunstneren og leverpostejsdamen kiggede ned i kassen. Var der det for noget? Spurgte Badino. Det ligner et pindsvin, sagde tryllekunstneren. Eller en stor sten, sagde leverpostejsdamen. Direktør Badino tørrede sig med et tæt bevægelse over panden og vendte sig mod os. Mine ærede publikum, sagde han. Jeg er ked af det. Men en eller anden skurk har prøvet at ødelægge Circus Banitos gallaforestilling. Desværre kan vi kun vise dem et nummer mere, før de går hjem. Skidt med det, råbte folk. Vi mor os så dejligt. Sidste nummer, råbte direktør Badino og svingede med fluesmækkeren. Sidste nummer er Kanonkongen Don Kraus.
Tæppet blev trukket til side, og den lille kanonkonge kom trækkende med sin store kanon. Han stillede den lige inden for forhænget og trak langsomt tæppet af den. Den store kanon skinnede som sølv i lyset fra de mange lamper. Og nu, sagde direktør Padino, vil denne ædle berømte kanonkonge lade sig skyde ud af denne kanon. Folk klappede, og den lille kanonkonge klatrede op på kanonen og prøvede at komme ned i den. Altså, hvad søren er nu det for noget, sagde han. Jeg kan ikke komme ned i min kanon. Han hoppede ned fra kanonen og klødede sig forvirret i håret. Det var dessert, mumlede han. Der plejer det ellers aldrig at være noget i vejen med min kanon. Der er nok kommet snavs i kanonen, råbte smeden. Prøv at skyde den ren først. Den lille kanonkonge så igen glad ud. De har sikkert ret, sagde han og smilede til smeden. Det er også fordi alle mennesker skal rende og rave og pille ved den kanon. Han gik om på den anden side af den skinnende blanke kanon. Mine damer og herrer, råbte han. Hold dem for ørerne. Og så trak han i en snor. Vum, sagde kanonen. Aldrig har jeg hørt så stort et brag. Teltet rystede og blafrede direktør. Bardinos hat blev blæst langt bort. Og mindst 20 tilskuere væltede om på deres stole. Og ud af kanonens munding drønede Orla Frøsnapper, den lille hvide hund og det lange farvede bånd. Orla svævede helt op under loftet i det helt store telt. Der hang han et øjeblik og baskede med armene som en syg krage. Så dumpede han ned igen, lige ned i skødet på smeden. Åh, råbte smeden. Nej, nu kan det være nok. Din langeste rut. Han sprang op og greb Orla i armene. Ja, råbte smeden. Nu kan det sandelig være nok med dine gale streger. Aldrig har jeg kendt mage til frækhed. Jamen, kvækkede Orla. Ham den bitte! I det samme gik tæppet til side, og Mr. Strong, verdens stærkeste mand, trådte ind. Det er ham, der har taget vores lange bånd, råbte leverpostejs damen og pegede på Orla. Ja, hulkede damen i den lange kjole. Og han har puttet min stakkels lille sukkergris ned i den væmmelige kanon. Hun knugede den hvide hund ind til sig. Nå, så det har han, brummede Mr. Strong og begyndte at rulle med sine muskler. Nå, så det er den fyr der, der ødelagt Circus Benitos forestilling. Han greb Orla i benene og begyndte at trække i ham. Hov, råbte smeden. Kan du holde fingrene for den lange, grimste rut her? Ikke tale om, brummede Mr. Strong. Lad mig ordne ham. Og så begyndte de begge at trække i Orla. Smeden trak i hans arme, og Mr. Strong trak i hans ben. Orla Frøsnapper blev længere og længere. Han lignede en elastik, der var blevet trukket i begge ender. Hold! Stop! Stans! Råbte den lille kanonkonge. Hold op med det der! Jamen, sagde smeden. Det er den frækkeste og mest elendige bølle i hele byen. Ja, brummede Mr. Strong. Han går rundt og ødelægger ordentlige folks gallaforestillinger. Ah, sagde den lille kanonkonge vredt. I tænker jeg jo slet ikke om i to store fedt bjerge. Det gør vi ikke, sagde smeden og Mr. Strong i munden på hinanden. Tænker vi os ikke om? Nej, sagde den lille kanonkonge. Kan I da slet ikke se, at den lange knæk der kan blive verdens bedste kanonkonge? Smeden og Mr. Strong slap Orla. Hvad er det, du siger? Spurgte de. Kan den lange, grimmeste rut blive kanonkongen? Nemlig, sagde kanonkongen. Han røg mindst 10 meter op i luften. Og for øvrigt er jeg ved at blive alt for gammel til at være kanonkonge. Jeg trænger til en afløser. Smeden og Mr. Strong så på hinanden. Så smilede de pludselig begge to. Storartet idé, sagde de og trykkede hinandens hænder. Storartet idé. Folk begyndte at klappe og råbe. Lad os se ham den lange igen, råbte de. Lad os se ham blive skudt ud af kanonen en gang mere. Gerne, sagde smeden og blinkede til Mr. Strong. Gerne, sagde Mr. Strong og blinkede til smeden. Og så blev Orla Frøsnapper endnu en gang puttet i kanonen og skudt højt op under teltets loft, mens tryllekunstneren tryllede det farvede bånd ind i sit ærme, og den lille hvide hund fornøjet spurtede rundt på sin cykel. Folk klappede og jublede og lovede direktør Badino, at hvis hans cirkus en anden gang kom til byen, så ville de alle sammen komme og se hans dejlige gallaforestilling.
Og mens folk forlod teltet, tørrede direktør Badino smilende en stor blank tåre af sin snavsede og svedige kind. Tidligt den næste morgen gik Jakob og mig ned til ingen for at se Circus Benitos drage bort. Det store falmede telt var taget ned. Hestene og bilerne var spændt for vognene, og savsmuldet fra manegen var blevet fejet sammen i en dynge i det våde græs. Vi gemte os mellem nogle buske, og der lå vi og så på, hvordan de mange grønne vogne trillede bort. På bukken af den bæreste vogn sad Olaf Røsnapper. Han sad med en cigaret i munden og så mægtig overlegen og tilfreds ud. Vi så på ham, indtil hans vogn forsvandt mellem træerne. Øv, sagde Jakob. Øv, var han heldig. Ja, sagde jeg. Det er træls at være lige så bitte som os.